Forestil jer, hvordan mennesket må have tænkt, da de opfandt ild, eller hjulet, eller da telefonen for alvor ændrer den måde, vi arbejder og lever på. I dag så står vi midt i en ny teknologisk revolution med kunstig intelligens og robotteknologi. Men innovation opstår ikke tilfældigt. Den opstår i bølger. Eller ikke sådan nogle bølger. I den her video, der vil vi forklare innovation i et historisk perspektiv med fokus på Kondratievs bølger og Josef Schumpeters syn på innovation. Den russiske økonom Nikolaj D. Kondratiev var en af de første til at opdage, at økonomisk vækst og innovation følger et gentagende mønster over tid. Han mente, at samfundets udvikling kan forklares gennem lange bølger, hvor perioder med lavkonjunktur og kriser efterfølges af perioder med vækst og højkonjunktur. Ifølge Kondratiev opstår innovation ofte i tider med kriser, fordi der opstår nye behov. Når økonomien begynder at vokse igen, er der flere ressourcer til at investere i nye teknologier, og det skaber yderligere vækst. Siden den industrielle revolution har man identificeret 6 store Kondratiev-bølger, også det vi kalder for K-waves. De første bølger var præget af dampkraft, tekstilproduktion og jern. Senere kom elektricitet, kemikalier og forbrændingsmotor. Senere blev i den 4. og 5. bølge elektronik, computer og internettet den drivende kraft, grundet den 3. bølges innovation. I dag befinder vi os i den 6. bølge, som ofte kaldes den 4. industrielle revolution. Den er præget af kunstig intelligens, robotteknologi og store teknologiske fremskridt inden for sundhed og data. Josef Schumpeter byggede videre på Kondratievs tanker, men havde især fokus på, hvem der skaber innovation. Han introducerede begrebet entreprenøren, den innovative iværksætter. Ifølge Schumpeter er entreprenøren den, der tør gøre tingene anderledes og udfordre de etablerede virksomheder. Han beskrev innovation som en proces af kreativ destruktion, hvor nye løsninger erstatter gamle. Et eksempel på kreativ destruktion er streamingtjenester, som har udkonkurreret DVD'er og videobutikker. Schumpeter skelnede også mellem radikal og inkrementel innovation. Radikal innovation skaber noget helt nyt og ændrer markedet grundlæggende. Inkrementel innovation handler om løbende forbedringer af eksisterende produkter. Et eksempel på innovation i den 6. bølge er virksomheden Porsche. Porsche står over for en stor udfordring i forhold til den grønne omstilling og udviklingen inden for elbiler. Elbiler er en del af den 6. K-wave, fordi de bygger på avanceret batteriteknologi, software og digitalisering. Porsche forsøger at tilpasse sig denne bølge ved at udvikle elektriske modeller som Taycan. Her arbejder Porsche primært med inkrementel innovation, fordi de videreudvikler på deres eksisterende bilkoncept i stedet for at opfinde bilen helt på ny. På den måde forsøger Porsche at overleve den kreative destruktion fra nye konkurrenter såsom Tesla. Et andet eksempel på innovation drevet af entreprenørskab, som Josef Schumpeter beskrev det, er Soundbox. Virksomheden blev skabt af Jesper Theil Thomsen, der så et behov for en høj, robust og transportabel højttaler. Soundbox udnytter teknologier fra den 5. og 6. bølge, såsom batteriteknologi, trådløs kommunikation og software. Til gengæld kunne Soundbox heller ikke eksistere uden den teknologiske udvikling, altså opfindelser som telefon, Bluetooth og bilbatterier. Samtidig arbejder Soundbox med brugerdreven innovation, hvor forbrugerne og fællesskabet omkring produktet spiller en vigtig rolle i udviklingen. Soundboxen kan ses som en radikal innovation, fordi den ændrede markedet for bærbare højttaler og skabte en helt ny kategori. Vi ser også Kondratievs bølger i mange andre eksempler. Smartphones er et eksempel på inkrementel innovation, hvor nye modeller hele tiden forbedres. Kunstig intelligens, som for eksempel ChatGPT, er et tydeligt tegn på, at vi befinder os midt i den 6. bølge, hvor teknologi udvikler sig hurtigere end nogensinde før. Innovation i et historisk perspektiv viser os, at store teknologiske forandringer ikke sker tilfældigt. De opstår i bølger, ofte som reaktion på kriser og nye behov i samfundet. Kondratiev forklarede, hvordan innovation og økonomi hænger sammen, mens Schumpeter viste, hvordan entreprenører og virksomheder driver udviklingen frem gennem kreativ destruktion. Porsche og Soundbox rider begge på den samme teknologiske bølge, men på vidt forskellige måder. Den ene som en etableret virksomhed, og den anden som en entreprenørdrevet innovation. Innovation handler derfor ikke kun om idéer, men om timing, teknologi og evnen til at tilpasse sig den bølge, samfundet befinder sig i.